Nej. Så er vi på Henrik. Lige frem. Og vi har lige været på vores tog. Ja. Og vi skulle finde bådspor. Og det klarede vi sgu egentlig ret godt. Ja, på det der post. Vi skulle kigge på noget tøj. Ja. Som var brændt, som de havde fået. Og det gik egentlig forholdsvis hurtigt. Og så skulle vi, ja. Nu er vi ligesom ved at være tracket ind på den rigtige vej der. Ja, så vi har lært, at der er forskel mellem nord og syd. Det er skide godt. Det er skide godt. Det er fremskidt. Vi har lært noget nyt i dag. Ja. Vi har... Okay, og klokken er lidt i 8, og vi er allerede døde og trænger til noget mere sukker. Nej, det gør vi så ikke. Vi prøver også på post 1, hvor vi skulle tage en post ind. Der prøvede vi simpelthen at fedt for dem med kaffe, men det virkede ikke rigtigt. Nu ja. Ja. Vi prøver også lidt på at vinde over strykpigerne, fordi det kan vi sgu egentlig godt. Det kan vi sgu egentlig godt, det der. Det kan vi godt. Det kan vi sgu godt, og nu tror jeg, vi går op til de andre. Og vi sender videre til endnu. Yes. Så nu skal jeg lære det. Så går vi afsted frem her, på vej hen mod 3. post på Fantasy-livet. Vildt hardcore. Vi er 4. sidst, og alt muligt. Det kører bare det her. Ja. Sidste post, den handlede om... det var fordi, der var sådan en... ham der skurken der, ham der The Bad Guy, han havde holdt en lille fest hen ved sådan et sted med nogle bananchips og en øl. Eller 2. Og så kunne vi finde sådan nogle fingeraftryk. Men flasken den var våd. Vi failede lidt, faktisk. Flasken den var våd, så vores tal kom det ud, ikke? Så vi failede groft og kom til at gætte på en, der hedder Hans Fisker Hans. Han er the bad guy, han er. Det ligger sgu navn. Han er ham, man fanger til med et bat, ikke? Nå, men nu slukker vi igen, for nu begynder vi at løbe. Og vi filmer. Ja, okay. Ja, vi så har vi en kilo i køen. Var det den her lys, der var lys? Venter på, og vi har vores... Der er noget lys op, vi skal lyse med Anders. Og vi har runde cola. Vi har runde cola. Alt er fantastisk. Så det er super godt. Humøret er højt. Vi har indhentet et par grupper og sådan noget. Vi har indhentet en halv time, men rygepigerne, de er også indhentet en halv time. Det er dem, vi skal overhale og sådan noget. Prøv at lave den. Prøv at vise vores vi skal sgu lige have den med. Er det sådan en af dem, der var sådan på tv-shop, der så sådan og peger? Ja, det er så vores foropgave. Det var engang en foropgave her. Ja, og vi tager smooks over på. Ja. Lige om lidt viser vi vores foropgave. Og så udsender vi lidt reklamer. Reklamer. Jeg drikker altid Pepsi. Eller et eller andet. Fordi det var ødelagt. Støttet af Pepsi. Ja, whatever. Det var bare lige vores lygte, du ikke også? Det er jo ikke det. Du er alligevel ikke særlig godt. Jeg har den her lygte her, så den bruger vi bare. Og det der med at løbe med en foropgave. Det duer sgu ikke rigtigt. Det duer sgu ikke rigtigt. Vi tager ikke ham der Sigurd derovre. Når Eskimoen vælger at smide. Hvorfor kalder man Eskimo? Hvorfor ikke? Hvor ligger bunden her? Jeg elsker ved Eskimo. Bunden, det skulle det ikke være. Hvad snakker du om? Den er væk. Haha, alle var lort det her. Det er godt, vi allerede har vist den. Ja. Men, fungerer stadig. Humøret er højt. Anyway. Helt sikkert. Det er ved cola. Ja, tak. Vi kan bare lade som om den virker. Jo, vi lavede bare sådan virker. Og lys og det hele. Ja, hvordan lavede vi det der med? Ja, og det er så skumgummi. Det der var mest IPC i vores taske, det er vores kaffe. Ja. Som vi faktisk ikke har fået drukket endnu. Det er faktisk ret dårligt. Det er et løfte der, når vi kommer tilbage. Så drikker vi kaffe. Det gør det. Nu kan jeg sige, mit navn det er ikke BS. Ja. Og det er et faktum. Det er faktisk fake. Vi har ikke kaffen med. Vi har ikke kaffen med? Vi står og har halv times ventetid her i den her lortekø. Og vi har ikke kaffe med. Det er for dårligt. Jeg har peanuts der. Har du peanuts? Jeg har peanuts. Jeg tænkte, dem må vi have med. Nu er der peanuts. Dem, vi ikke har noget kaffe med. Nej. Det laver vi om på næste gang. Det er helt sikkert. Næste gang, så skal jeg have noget kaffe. Vi skal bare have noget kaffe. Noget kaffe. Vi kan have noget kaffe. Og noget peanuts. Noget peanuts. Vi skal også have noget peanuts. Kan vi lige få en til at filme dem i lommen, for lige at se, hvad det ligner en lunge lort her? Ja. Kan I se det? Kan I se det? Der er sgu peanuts. Og der er masser af dem. Og der ligger også nogle ned i lommen der. Der er løse peanuts. Det er der. Det er sgu det. Den er god nok. Så laver vi lige en visning. Og prøv at se os peanuts. Ja, det er nogle fine peanuts. Der er peanuts. Der er sgu peanuts. Så er der peanuts. Sørg for, at vi holder vores flæskøl. Optager vi stadigvæk. Ja. Ja, optager hønsen. Yes. Skal vi så holde en pause nu, så vi lige kan spare energi, så vi kan filme, når vi kommer derhen og sådan noget? Vi vender tilbage. Tak for i dag. Vi ses senere. Yes. Så er der visningsbog igen. Yes, vi har lige fået kaffe. Vi har fået kaffe. Kaffe. Jeg ved ikke, om man kan se noget. Kaffe. Det er dejligt, vi elsker katte. Kan vi se noget? Wow. Frem med lille Vi har termokanden. Prøv at se her. Det er ikke en stor kaffe.
Den Dejligt. blå kop, den er god nok. Den er god Det er nok. sort kaffe, det er sort kaffe, det er god kaffe. Sammen med kaffen. fandme lækker. Vi er lige dernede, og så vil jeg hellere fortælle fornuftigt også, bare sådan en gang imellem. Ja, sammen med mig. Nej, ja, Skal jeg fortælle? du Skal snakker. jeg fortælle? Ja, okay. Vi har lige været nede på politistationen. I gåste øjne. Ja, fordi det er jo ikke en rigtig politistation. Nej, vi leger det bare. Det er bare noget, vi leger. Men så blev vi... Der tjener de vores fine Ikke også, når jeg... Så de sad sagt, nej, hvor er den fin. Så skulle vi videre til et sted, hvor det var. At vi skulle stå og vente i en halv time. Var det ikke min, du skal seriøst? Hva? Ja, jeg kan ikke se. Nej, du lyder det. Ja. Da vi kom så skal vi kigge på sådan noget madikker Fucking bil. og indvold og sådan noget med sådan en mand, der faldt ned. Den anden, der hopper ned i siloen. Ja, det var super lækkert. Og så skal vi lede efter madikker. Nej. Jeg kan ikke lugte Det var noget. ikke så lækkert. Jeg skulle lige kaffe. Nej, de gjorde det bare Nej, ikke. det gjorde jeg ikke. Bare ikke Det er jo noget. ikke i vores videolog, det der. Hun sagde, hun snakker om spildt kaffe. Ja. Du skal ikke grave og spildt kaffe. Jo, du skal fandme. Nå, vi snakker videre med omkring næste post. Linje 5, vi er nødt kaffe. Nej, vi har ikke så meget kaffe. Vi har en tøm. Første kende. Ja. Har du taget en første kan? Vi er tre godt. Og Thomas, han er totalt meget i action der. Han er den der video, der er på Peterfinger. Jeg prøver bare lige at Den er lige her. Den er lige her. Har du prøvet J? Altså sige J er lige med T. Nej, det prøver I bagefter. Der er en masse hyggelige mennesker rundt omkring. Ja, det er de hyggeligste kameraer. Vink. Smil og vink. Smil og vink. Video, der er på 2010. Så står der Facebook. Morten, han er Vi er iskold. elsket vink. Vi er elsket. Og læg lige mærke til den fede detalje. Det er godt, jo. Det er Ja, en og fed burger. detalje. Med pico. Og vi er bare lige tage andre her. Fordi, Vi er løbet af alt muligt. Ja, og vi er faktisk ved at slå de der... Vi slår ryge piger. Det håber vi lidt på. Ja, det håber vi på. Det ved vi ikke rigtig, hvad det er. Og det var så alt herfra. Ja, vi Ja, så skal vi have fundet ud af, er kaffen god? Kaffen, den er god. Det er en god kaffe. Jeg kan faktisk lide den her. Den er rigtig god. Den er altså ikke særlig Så bliver lyset der... Den er faktisk ikke særlig Den er altså ikke særlig stærk. Jeg kan lide den, og jeg kan ikke lide kaffe ellers. Ej, jeg kan ikke lide kaffe. Den er ret, den er lidt svag, vil du ikke give mig ret af? Ja, jo. Jo, men det var også den sidste, vi lavede. Det var den der, hvor det var... Nå, Ja. Den smager meget godt egentlig. Hvordan går det med koden, Anders? Eller, kan du ikke fortælle dem det? Jo, det går meget godt. Jo, det går meget Klokken er 20:03 om natten, og vi er i gang med stjerneløbet. Og kører der ud af. Vi er på vej ud til post I, og vi vælter rundt. K. Og det er virkelig mudder. Vi svømmer i mudder. Vi behøver slet ikke det der rødlæg på vejen længere. Vi har fået masser af mudderbad her, kan jeg godt lige sige dig. Jeg har fået masser af mudderbad. Man kan sgu nok ikke se en skid for at have eddermame med mørkt. Det er dejligt. Man kan sådan måske, hvis jeg lidt kan man lige skæmme det bylovsstat. En gang imellem. på hans trøje. Der er sådan en hvid klat bagpå. Hvorfor er den hvid klat bag på bylovstrøje? Ja. Nå, anyway. Vi har leget med metaldetektorer. Okay, fortæl os, hvad der er sket indtil videre. Hvad der er sket? Spændende. Ja, Thomas. Hvad er der sket? Highlights her. Han er ved at udgå nu. Hey! Han er mere ved at udgå end mig, mand. Der er faktisk en grund til det. Løbeskade. Ankelskade. Slemme sager. Springer op igen. Det er noget værd noget. Det er noget værd noget. Hvad er din skade? Min skade? Jamen altså, mine ben, de har det bare ikke godt. Det er ikke godt. Der er noget med min knæ og noget med min hofte, og det kører bare ikke lige. Nej. Så Du er lidt svag. Ja, det er noget værd noget. Det glæder vi os til, fordi der er der præmie over. Er det 10 minutter? Og det er bare totalt... Vi satser så meget på at få nogle præmier. Vil du have noget juice? Når vi så drejer det bare selv fint. Eventuelt noget slik, fordi det var vist præmien på Tøvenhav sidste år. Det kunne være ret frøderen i hvert fald. Det kunne vi godt lige trænge til. Ja, Fordi vi fik ikke noget kaffe her til morgen. kaffe her til morgen. Vi fik ikke noget kaffe. Det var ligesom om, da vi Er det nåede... egentlig ikke imod menneskerettighederne? Ikke at give kaffe? Jeg tænker også lidt. Halv kaffe, halv kakao. Er det ikke kaffe? Halv kaffe, Nu bliver du famous, så skylder du os halv kaffe, halv kakao. Ja, jeg skylder os. Ja. Jeg skylder jer simpelthen. Ja. Du skylder os et liv. Vi har samme tørklæde. Vi har samme tørklæde. Nej, de der omvendt. Vi er hans det omvendt. Husk at... Nå,
Ja. Vent et år, så har vi Folk, de har været lidt overgivet. Bare fordi vi hygger Det er jo ligesom om, da vi nåede natløbet, og klokken ligesom blev 2, så var vi ligesom løbet tør for kaffe. Ja, det var ikke så fedt. Der var også, Var ikke overhovedet ikke, hvis de... det var altså også nogle lortefester. Ja, det var. Poha. Poha! Med det der GPS og det På der sag. noget. Kan jeg godt sige dig. Næste år på sag, så... Watching you. Ja, jamen det var sådan lidt. Ja, det var også lidt fedt at sidde her tilbage, helt alene. Og skide. Fordi du var totalt aftalt. Først så var jeg ude at skide. Jeg skulle så ikke skide alligevel. Så satte jeg mig hen på bænken. Og så faldt jeg i søvn. Det var lidt fedt. Og så vågnede du. Men sådan var det. Og så vågnede du. Og Du tog en 4 skridt til højre i nordøstlig retning. Satte sig på en bænk. Bare slagsmål. Det var også sådan, at da det var, vi var på vej til de der podcast med, der fyrede vi jo helt max gas med alle de der sange der, og Birte og ting og sager. Det var jo mega fedt. Sang med Birte Kjær? Det føles jo ikke engang Jeg gjorde. Anne gjorde. Hvor det er den knald. Røde gummibåd. Så ikke nu. Vi vil gerne sige farvel. Lad vi se senere måske. Ja, det får vi se. Måske en ny video på et nyt løb. Måske senere i dag. I dag i fuld. Er der videolog nu? Ja. Vi ligger lige og chill out på Lunderskov Banegård. Hvor? Og venter på det fucking tog. Vi er så godt. Ja, vi er på tog nu, og om lidt hen, så passer vores tider ikke, så vi kommer for sent. Vi skal måske sidde i vi har 1,5 time i Fredericia. Fuck nej, vel? Måske, fordi bussen kører 20 år. Bussen kører 20 år. Der er 5 minutter til. Jamen, det er jo 20 år hver anden time, så vi ved jo Så ikke. vi ved ikke, om det er lige, når vi kommer eller ej. Kører. Det er heldigvis når vi besøger. Er det 20 år hver anden time? Ja. Så vi kan risikere at sidde lidt lang tid. Men Vi satte. fortæl lidt om det der med præmieoverrækkelse der. Det behøver vi ikke. Nej. Jo, men jeg finder ud af det alligevel. Det nævner vi ikke. Jo, men det gik faktisk. Det er ikke så godt, at vi ikke lige nævnte det for jer. De hader os. De hader os. Det er hateful. Det er altså ikke vores problem. Nej, og nu skal I med lidt ved på film. Det er sådan, at vi kom på 5. plads. Det er egentlig okay. Og prøv lige at se. Nu fik vi sådan fint. Sådan en lille fræk Fenrisløbet. Mærke. Ja, den er fantastisk. Den er helt vild. Den del med rar. Og vi har fået sådan en ny mate. Hvad hedder maten derovre? Blevet hvad det første? Jeg vil bare kalde ham togven. Jo. Train body. Train body. Det lyder bedre togven. He's a train body. Ja, vi håber lidt. De har jo ikke fået noget kaffe i dag. Så vi håber lidt på, at de lige får købt noget kaffe. Der er en kaffeskib herude. Ud og købe noget kaffe. Vi har faktisk også oplevet, at vi har fundet flere skjulte ting, som er jokes. Både peanuts og hus og alt. Ja. Det er jo helt vildt. Altså. Vi også har penge. Men også er penge. Jeg skal ud og købe kaffe nu. Sådan der. Og vi er hverken bil. Jamen, vi er jo på vej hjem i toget her, så vi kører jo meget. Yes, sir. Men det skal gå der. Man kan kun blive toppen. Sådan der. Så prøver jeg lige at køre for hjem. Vi har rigtig meget at sige. vi har bare meget at sige. Men Vi er ved at 2 timer i verden. vi vil ret gerne nå den bus der. Nu kommer der kaffe. Jeg synes faktisk, det er lidt fint, at vi bliver slået af aften. Det er faktisk lidt. Det lugter. Men Så er der kaffe. Så er der kaffe. I kan godt holde jer væk, det er min kop. Så er der kaffe. Nu er Thomas kaffe. Nu er Thomas kaffe. Nu er Thomas kaffe. Han har også kaffe. Jeg har lige sendt den igen. Præcis, så vi tak. Tak for i aften.